Her er en sjov sang fra Løvernes Garde på Disney Junior. Far ville have de bedste med i Løvernes Garde, og jeg fandt dem. Men nu er det bedste, hvis det ikke godt nok. Jeg forstår det altså bare ikke. Først hørte jeg alle folk sagde, ja, den skulle jeg tage mig af. Nu synes de alt er forkert. Og nu jeg farvet vild. Og hvem skal jeg lytte til? Der er bare vendt op og ned på det hele. Det blev tvivlen, der vandt. Det var også for godt til at være sandt, at mine venner så op til mig, når jeg nu ikke kan finde vej. Kion. Hey, vi kan bise. Er du? Ja, Kion. Jeg er din bedste far. Mufasa, jeg har hørt så meget om dig. Og jeg har holdt øje med dig. Du er ved at begive dig ud på en storslået rejse, Kion, som leder af Løvernes Garde. Jeg er ikke sikker på, at far vil lade mig lede Løvernes Garde. Han tror vist ikke på, at jeg kan klare det. Kion, Simba er bekymret, men det er han kun, fordi han elsker dig. At være leder af Løvernes Garde vil ikke altid være nemt. Men så har far måske ret. Måske er jeg ikke klar til at lede eller bruge brølet. Jeg ved ikke engang, om jeg kan styre det. Først er det mega højt, og så er det kun et piv. Og jeg vil ikke ende som Scar. Vær ikke bange, Kion. Stol på dit instinkt. Brølet vil komme til dig, når du har brug for det. Og det samme vil jeg. Så længe kongesletten findes. Bedstefar Mufasa, bliv lidt endnu. Stole på mit instinkt. Brølet vil komme til mig, når jeg har brug for det. Så var det altså den rette vej. Nogen skal jo leve, og det er så mig. Nu vil jeg vise dem alle her. Den løve, jeg er født til værre. Så det er nu. Klik for at se flere sjove klip fra Løvernes Garde. Og husk at abonnere på vores YouTube-kanal, så du ikke går glip af nye sjove videoer.